3, 2, 1, værsgo, god her. Hvad har I forventninger til løbet i dag? Forventningen er, at vi forhåbentlig sætter en god tid og kommer med i en god gruppe i dag og kører et vellykket løb. Det er jo ved at være et stykke tid siden, at det er hent. Er der nogen taktik, nogle planer, eller tager I det bare som det kommer? Taktikken er selvfølgelig at sidde fremme og her i starten og være forberedt på, om gruppen eventuelt skal blive splittet. Så derfra prøve at se, om vi kan disponere vores kræfter lidt og se, om ikke vi kan eventuelt sætte angreb ind på de sidste kilometer, hvis overskud er til det. Er det nogle steder på ruten, I frygter, eller er det okay? Nej, altså de første 35-40 km er meget grupperet, så der skal vi ligesom sørge for at hænge på. Det bliver også kø i medvind, så det kommer til at gå stærkt. Men ellers så tror jeg ikke, at der er nogen store udfordringer på ruten, og hvis der er, så må vi bare tage det, som det kommer. Ja, bare det af. Ja, bare til mål, når I spiller en her til Bacon, og det er nogle viser på. Jamen, så er I begge to kommet samlet i mål. Hvordan er det gået? Jamen, det er meget sjovt, det jeg sagde i søndags, om at vi faktisk bare savnede en god dag begge to. Det lykkedes i dag. Hvad rammer begge to en vidunderlig god dag. Det er virkelig godt. Hvad er det, der får det til at fungere så godt? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Selvfølgelig vores nye tøj gør jo noget, men det passer med, at allerede efter 1 kilometer, der sidder vi alene med en rytter fra CK Aarhus. Det er den startgruppe, vi starter i simpelthen så for langt. Så vi kører sammen med ham rundt og får det sidste hen en gruppe og ligger her de sidste 40 kilometer og kører virkelig race i sidevind og modvind og medvind med dem. Og så kommer vi 8 mand samlet hjem. Og den bliver så delt i 3, der bryder lidt ud, så kommer vi ellers strøsende ind bagefter. Men alt er det rigtig godt. Det giver vel en god motivation til løbet næste uge? Det giver en vidunderlig motivation. Jeg havde lidt bange anelser om på sidste uges løb. Jeg ikke kunne træde en bule i noget blødt smør, og Friis sådan set kører godt, men vi er vildledt, ikke også? Og løbet før, der havde jeg dagen, der havde Friis ikke dagen sådan lidt, så jeg var en smule nervøs for, om det nogensinde skulle blive helt godt, men det blev det i dag. Jamen, tillykke med det hele. Tak.